Vi byder rigtig hjertelig velkommen til denne næste udsendelse i serien om Martinus kosmologi. Her i studiet har jeg med mig Per Brugs Jensen, forfatter og kursusleder, som vil endnu en gang lede os, guide os igennem de spændende, til tider svære, men virkelig interessante sammenhænge, som Martinus har fremlagt igennem sin kosmologi, igennem de 60-20 år, hans forfatterskab har varet. Og i de sidste udsendelser har vi beskæftiget os en hel del med det, som Martinus kalder polforvandlingen, eller det, som vi kunne kalde det seksuelle mysterium. Nemlig det, at seksualitet er langt mere end noget med kønsorganer og blot noget, der vedrører vores forplantning, men i virkeligheden er baggrunden for selve livet. Det er løsnet, det er det, vi sukker efter, det er oplevelsens inderste sandhed, når det kommer til stykket. Og i netop sidste udsendelse, der prøvede vi at kigge nærmere på, hvordan at polforvandlingen indvirkede på vores dagligdag, på ægteskaber, på forskellige former for måder og metoder, vi lever sammen på. Og vi skal gå en lille smule videre på netop dette område her i denne udsendelse. Vi kunne jo starte med at vende os mod ting, som vi allerede kender, og som er et led i polforvandlingen. Men måske skulle vi lige bruge bare tre ord på for eventuelle nye lyttere og lige ridse polforvandlingens grundelementer. Er det noget, du vil gøre for os, altså fra det ene pol til det to pol? Ja, Martinus skelner jo mellem to forskellige seksuelle tilstande og peger på, at mennesket som et kønsvæsen repræsenterer den ene af disse to tilstande, nemlig det, han kalder den enpolede tilstand. Og det ser han i modsætning til en anden mulighed, nemlig det, han kalder dobbeltpol-tilstand. Og det vil sige et væsen, som har begge, hvad der ville svare til begge køn i sin personlighed, udviklet på en sådan måde, at det også seksuelt er funktionsdygtigt på begge områder. Det skal forstås på den måde, at det menneske, der fremtræder som hankønsvæsen, som mand, også i sin natur har det feminine princip, mens det samme gælder for kvinden. Men der er det altså foruden, at hun fremtræder som hunkønsvæsen og kvinde, også har det maskuline princip. Men disse to modprincipper, det maskuline hos kvinden og det feminine hos manden, de er mere eller mindre latent til stede. Og der er det, Martinus redegør for, hvorledes udviklingen vil medføre, at den modsatte pol efterhånden vil vokse frem og gøre sig gældende, og gøre sig mere og mere gældende, markant gældende, og til sidst føre frem til en sådan bærekraft, at den også kan blive seksuelt funktionsdygtigt, og hvorved der kommer en helt ny form for seksualisme i stand. Således at mennesket kan betjene sig af to former for seksualitet. Og i sidste udsendelse var vi jo så inde på, at faktisk er det sådan, at der var tre, når det så kom til stykket, i hvert fald i en meget kort periode. Ja, jo, på den måde, at den seksualitet, vi kender i øjeblikket, som jo i høj grad er stillet i formeringens tjeneste, den vil blive afløst af den ene af de to, der vil komme. Det, man typisk kalder den emotionelle linje, mens der så parallelt med den vil komme en anden linje, som han kalder den intellektuelle linje, og det hænger sammen med, at det, vi i dag kalder følelseslivet, det vil i fremtiden kunne løftes op til en højde, som medfører en klimaksoplevelse, der svarer til det, vi kender som orgasmen. Og nøjagtigt det samme gælder for det intellektuelle liv. Det vil også kunne løftes op til en højde, som fører til en sådan klimaksoplevelse. Og der er det således, at den emotionelle linje, den vil afløse den, vi kender i øjeblikket, hvorimod den intellektuelle linje vil være en fuldstændig ny ting i menneskets erfaring. Det spændende ved netop polforvandlingen er jo, at den giver en masse forklaringer på dagligdags ting, som vi ligesom har mødt. Vi beskæftigede os i sidste udsendelse med de ulykkelige ægteskaber, vi beskæftigede os med homoseksualitet, og vi beskæftigede os med biseksualitet, og i det hele taget kom vi de to sidste udsendelser igennem en forståelse af vores nuværende seksuelle situation. Og vi vil gerne i den udsendelse også gå lidt videre og være lidt mere teknisk i vores måde at forklare, hvordan at seksualiteten fungerer i de åndelige planer. Men vi vil nu egentlig starte lige her, hvor vi befinder os igen. I det, vi vil prøve at samle nogle ting op omkring ægteskabet og i det hele taget det, som ligger til grund for masser af de handlinger, som vi gør, nemlig poludviklingen. For eksempel begrebet lige berettigelseskampen.
om den er der jo også et grundlag i polforvandling. Det er der jo på den måde, at man må se denne ligeberettigelseskamp, som jo i dette tilfælde især føres fra kvindeligt hold. Det må man se som et udslag af polforvandlingen, forstået på den måde, at efterhånden som den maskuline pol vokser frem i kvinden, så gør den også visse krav gældende, og disse naturlige krav, vil jeg gerne tilføje, viser sig jo som kvindens ønske om at blive ligeberettiget med manden, altså få de samme privilegier som manden, også fordelt i de samme former for arbejde, som manden har, blive aflønnet eller honoreret for disse præstationer på samme niveau, som manden bliver der, og i det hele taget blive ligeberettiget med manden. Og når det er specielt af kvinden, der udmærker sig i denne ligeberettigelseskamp i øjeblikket, så er det jo fordi, at kvinden i en vis forstand har været undertrykt af manden, har måttet eksistere på de betingelser, som han afsatte, har måttet finde sig i et kønsrollemønster, som på mange områder har været diskrimineret. Og det modsætter den maskuline pol i kvinden sig efterhånden, som den vokser frem til en vis styrke, og hun begynder at blive bevidst i den. I første omgang bliver hun jo kun bevidst i virkningerne af denne pol, nemlig ønsket om, utrygtigt, at blive ligeberettiget med manden, og samtidig fornemmer hun, at der ikke er nogen som helst grund til, at hun skulle anses for ikke at kunne blive det, altså anses for så at sige at være ringere end manden. Og det er jo også det, ligeberettelseskampen den viser, at i argumentationen, der kan manden jo ikke finde frem til noget, der virkelig begrunder og berettiger ham til at diskriminere kvinden på de områder, hvor det har fundet sted. Man kunne næsten fristes til at spørge, om der vil komme et lignende krav fra manden om en slags ligeberettigelse, eftersom at der jo også er en poludvikling, altså en feminin poludvikling i manden, som bryder frem under samme tidsfase, kan man sige. Det må man absolut regne med, og det mener jeg også allerede er i gang for så vidt. Fordi efterhånden som den feminine pol vokser frem i manden, så vil den jo også gøre visse krav gældende. Og det er selvfølgelig krav af en anden art end dem, der gælder for kvindens vedkommende. Fordi manden jo har været den part, der ligesom har været ovenpå i socialt forstand. Men den feminine pol i manden efterhånden, som den gør sig gældende, den vil vise sig som et krav hos manden om at have lov til at fremtræde for kvinden som det, man i dag begynder at kalde den bløde mand. Han er ydt i øjeblikket. Han er ydt lige i øjeblikket, ja, men altså... Bølgerne. Ja, ja. Han har jo været mere eller mindre ind. Ja. Og så er han altså ydt nu, og det er jo meget forståeligt, fordi i den fase af udviklingen, vi taler om her, der er det jo et forholdsvis nyt og fremmed fænomen, som vil være mere eller mindre konjunkturbestemt af andre ting, der gør sig gældende i tiden. Altså med andre ord, det svinger jo frem. Det svinger jo, og det gør det jo også, fordi i hvert fald så længe man ikke kender baggrunden for det, og ikke har indblik i for eksempel Martinus' analyse omkring disse ting, ved man jo ikke rigtigt, hvad det er. Og der er jo noget mistænkeligt ved en mand, som gør krav at være, ja, at græde for eksempel, at være blød og være hensynsfuld og være varm og alle de ting, fordi det bryder jo med det image, som manden hidtil har gjort krav på, at være en hård banan og den, der klarer alle ærterne ved enhver lejlighed og så videre og så videre. Og dertil kommer jo en helt anden ting, og det er, at den forventning til manden om at være den udfarende part og kraft og aktive part i det seksuelle forhold og det seksuelle samvær, det stiller nogle krav til manden, som mange mænd i dag begynder at føle det vanskeligt at honorere, fordi de ligesom inde i sig selv ikke kan føle sig selv bekræftet på den måde, som i dette tilfælde kvindens forventning til manden er udtryk for. Altså den store he-man. Den store he-man. Ja. Manden kommer i konflikt med sig selv og kvindens forventning til ham på en sådan måde, at det for mange mænd er en voldsom belastning. Og det må i sig selv se som en virkning af polforvandlingen, hvor den modsatte pol begynder at gøre sig gældende. Og det vil i manden tænde et stadig mere og mere udtalt ønske om at kunne optræde en anden seksuel rolle end den, der er tiltænkt ham fra naturens side som direkte, som regulært indpolet væsen. Så det må man forvente, at der fra mandens side i højere og højere grad vil komme et krav om, at han bliver respekteret med hensyn til sit feminine anlæg på en sådan måde, at det løser de konflikter, der i øjeblikket er under opsejling. Nu kunne man jo fristes til at spørge, hvordan det vil give sig udslag, fordi det kan jo give sig udslag på utrolig mange forskellige måder. Både i samfundet, i det økonomiske aspekt, i familieaspektet, i det kropslige seksuelle aspekt og... Ja, over for børnenes opdragelse, og der er faktisk mange indfaldsvinkler, hvor at både den kvindelige poludvikling, altså kvindens poludvikling og mandens poludvikling, vil ændre fantastisk meget.
det er klart. Nu ved jeg ikke præcis, hvad det er, at du efterlyser, men det er jo klart, at efterhånden, som det modsatte køn kommer til syne, kommer til udtryk og begynder at gøre sig gældende i hvert af kønnenes personlighed, så vil det have nogle virkninger, som er samfundsomvæltende, hvis ikke samfundsomstyrtende. Og en af de ting, som man under andre omstændigheder kan regne med, det er jo, at det vil betyde en undergravning af ægteskabet som institution betragtet, og efterhånden også en definitiv opløsning af det. Det er i hvert fald en meget vigtig ting, fordi ægteskabet er jo selve samfundscellen, og i en forstand må man jo se på det med beklagelse, det er jo indlysende, fordi vi ikke i øjeblikket kan se, hvad man skal sætte i stedet for. Men på den anden side har vi jo allerede været inde på, hvordan ægteskabet med de troskabskrav, som er naturlige og forventelige i ægteskabet, hvordan de er en bremse på og en hindring for, at næstekærlighed i dybeste forstand kan blive udøvet. Fordi der er så mange tabuer og restriktioner og forbud mod det at udveksle varme følelser osv., så det rent faktisk ikke kan lade sig gøre at udøve næstekærlighed i det omfang, der skulle til, for at samfundet kan komme i en virkelig balance og komme ind i en virkelig konstruktiv og positiv vækst. Man kunne forestille sig, at på arbejdslivets vilkår, altså under de arbejdsmarkedsvilkår, der vil der ske så mange spændende nye former for projekter og idégrundlag for ledelsesstruktur og fællesskab og samarbejde, som vil være dikteret af nødvendigheder som økonomi og lignende, men som i virkeligheden begrundes og egentlig er begrundet i poludviklingen. Ja, det er rodfæstet i poludviklingen. Ja. Og et eksempel eller et udtryk for det, det er jo, og det er sådan set en tilbagevendelse til det, vi har talt om lige før, det er jo kvindens ønske om at blive ligeberettiget med manden, også på den måde, at hun får lejlighed til at lov til at træde ind i ledelsesstillinger og chefstillinger osv., og hvor det jo viser sig, at det gør hun ganske ypperligt. Og hvorved endnu flere af de argumenter med manden traditionelt tidligere har ført i marken falder bort. Kvinden viser sig jo at være i stand til at løse disse opgaver nøjagtigt lige så suverænt og i mange tilfælde bedre end manden, fordi hun er i stand til at lægge nogle andre parametre ind i det, altså nogle andre elementer, som vil være naturligt for hende med det, som er kendetegnende for kvindens natur i almindelighed, nemlig ønsket om at rette sig til tilbøjeligheden til at være varm og udglatten og skabe forlig og fred og fordragelighed. Det er jo en side af kvindens natur, som i det øjeblik, den bliver anvendt i de sammenhænge her, kan skabe nogle bedre ledelsesformer end dem, som mænd ofte er ansvarlige for. Så er der selvfølgelig også en side ved kvindens natur, altså det, man traditionelt kalder den intrigante side. Den kan selvfølgelig også risikere at komme til udtryk, og det ser man også eksempler på. Men det afkræfter ikke, at kvinden har vist sig i stand til at løse de samme opgaver, som manden har løst i ledelsesstillingerne, nøjagtigt lige så godt, som han kan. Og i nogle tilfælde med visse fejl knyttet til det, sådan som manden jo også har visse fejl i sin ledelsesstilling. Men i andre tilfælde har kvinden været i stand til at introducere helt nye elementer i ledelsesstilen, som har vist sig særdeles positive og progressive. Du var lige netop her i denne udsendelse inde på, at ægteskabet ikke kunne være grundramme for en fremtidig næstekærlighed. I hvert fald ikke i den udgave, som den forefindes nu. Derfor kunne man måske vende lidt tilbage til dette emne, fordi det jo ligger os alle sammen på scene. Det er jo noget, der berører os i vores dagligdag. Og ligesom stille de spørgsmål om Martinus ligesom i sine samtaler, for eksempel med dig og i det hele taget, en gennemgang af sin kosmologi, ligesom kom med nogle idéer, nogle grundlag og nogle visioner om, hvordan at denne fantastiske omvæltning fra den fasttømrede ægteskab og familien kunne videreudvikles frem imod dette nye, helt nye menneske. Altså det du efterlyser, det er en redegørelse for, hvad der egentlig vil ske med ægteskabet, som institution betragter fremover. Ja, hvad vil der ske? På hvilken måde vil ægteskabet blive en ramme, der stadig kan befordre opvækst og opdragelse og lignende for de unge væsener?
Så Martinus fremstiller det, så må man imødese, at ægteskabet i højere grad vil udvikle sig til at være et spørgsmål om parternes til enhver tid stadig og frivillige overenskomst med hinanden, end det, som det har været, nemlig så at sige et tvangsforhold, de er kommet ind i igennem det at indgå ægteskabet med den ægteskabskontrakt, som vielsesattesten repræsenterer, og med alle de krav til ægtefællerne, som der er inkluderet i det. Martinus, når han beskriver ægteskabet, så skelner han jo mellem to faser i ægteskabet, nemlig det, han kalder forelskelsesfasen og så samlivsfasen. I det, Martinus siger, at ægteskabet bliver indgået i det øjeblik, de to parter, som det drejer sig om, bliver forelsket hinanden. I det øjeblik, at de bliver forelsket hinanden og ønsker hinanden, eller begærer hinanden, eller hvordan man nu skal udtrykke det, i det øjeblik er ægteskabet dybest set indgået mellem dem, fordi der er de blevet bundet sammen med bånd, der stærkere end noget som helst andet kan blive nogensinde. Og det, der karakteriserer denne forelskelsesfase, det er jo, at man for det første føler dragning mod hinanden på grund af de egenskaber, som hver af parterne har, som den anden lægger vægt på, samtidig med, at parterne ikke kender hinanden med hensyn til de uvaner, som hver især også har. Og hver især har de en masse fornyelse at byde på i den andens livsoplevelse på en sådan måde, at der ligger en vældig inspiration i at være sammen med hinanden. Og vi ved jo alle sammen, at forelskede mennesker, de kan jo snakke med hinanden i timevis. Utålige. Ja, altså fremværende kan de være utålige, men altså, hvis vi ser bort fra det, så det, der karakteriserer dem, det er, at de har en masse at være sammen om, og de har en masse at tale med hinanden om. Og de er sensitive over for utrolig mange ting, som man som menneske normalt ikke lægger vægt på. Altså for eksempel, naturen har de i masse tilfælde utroligt følsomt forhold til, og i det hele taget, mennesket løftes ligesom op på et niveau, hvor det normalt ikke befinder sig. Og på dette niveau kan de to parter give hinanden utrolig meget, og derigennem bestyrke hinanden i den interesse, de har for hinanden gensidigt. Og det, der helt specielt karakteriserer forelskelsesfasen, det er jo dette, at parterne har hinanden, fordi de synes om hinanden, og fordi de gensidigt også anstrenger sig for at fortjene hinanden. For det er jo det, der er meget vigtigt ved forelskelsesfasen, at der har man jo ikke noget krav på hinanden endnu. Hvorimod man må lægge sig i selen for at sælge sin egen vare så godt som muligt, altså sig selv så godt som muligt, det vil sige fremstille sig selv så flatterende over for den anden som muligt, og på det grundlag fastholde den andens interesse i ens egen person. Det er jo det, der meget firkantet sagt kendetegner forelskelsesfasen. Og på et tidspunkt så indgås ægteskabet jo formelt, og det vil sige, at samfundet giver det sit samtykke ved, at vielsen finder sted, og ægteskabskontrakten bliver underskrevet. Og det er så der, hvor samlivsfasen den begynder. Men nu skal det siges, at samlivsfasen, set som det seksuelle forhold mellem parterne, kan jo meget vel være blevet indgået, også i forelskelsesfasen. Det sker jo i vor tid jo næsten altid, hvis ikke altid. Men det øjeblik, samlivsfasen begynder på det, altså i formel forstand, det vil sige fra det øjeblik, vielsen har fundet sted, indtræder der en ny situation, nemlig den, at parterne ikke længere kun har hinanden, for så vidt de fortjener hinanden, men de har hinanden under alle omstændigheder, fordi de har indgået denne kontrakt med hinanden, som samfundet har givet sit samtykke til, og som er forbundet med forskellige forpligtelser. Og der sker det jo traditionelt og erfaringsmæssigt meget ofte det, at man reagerer på denne nye situation ved, at man fra har stillet krav til sig selv for at fortjene den anden, nu i stedet for i bekvemlighedens tjeneste vender spillet om og begynder at stille krav til den anden part, har forventninger til den anden parts ydelser over for en. Og på dette grundlag indtræder der et helt nyt klima parterne imellem, og samtidig begynder man jo også at kende hinanden så godt, så den fornyelse i hver parts enkel livsoplevelse, som man hver for sig kunne bidrage med. Mulighederne for denne fornyelse toner jo langsomt bort efterhånden, så man kender hinandens bevidsthedsindhold, hvad hver især har at byde på mere og mere. Og samtidig kommer jo de pågældendes ufærdige natur også til syne, og deres uvaner osv. Og det bliver jo så naturligvis en større eller mindre udstrækning en belastning for forholdet. Og det afgørende er nu, om parterne har andet og mere at sige hinanden og give hinanden, end det, der lige lå i forelskelsesfasen.
og hvilket man også kan sige på den måde, at det, der nu er afgørende, det er, om det papir, der flammede op i kakkelovnen under forelskelsesfasen, om det fænger i det træ og de koks og briketter, som skal få kakkelovnen til at varme i længere tid, end papiret ville kunne. Og det afhænger jo af, hvordan parterne gensidigt er konstitueret i forhold til hinanden. Altså i hvor høj grad gemytterne stemmer overens med hinanden. Og denne gemytternes overensstemmelse, hvis den foreligger, kan jo eksistere på mange forskellige niveauer, lige fra det sløveste sløve og til det mest spirituelle og aktive. Men det, der afgør ægteskabets harmoni, det er jo i hvor høj grad parterne stadig værdsætter hinanden og stadig bidrager til samværet på en måde, som gør, at der er noget fornuft i at fortsætte det. Oven i det kommer jo så som regel børn ind i billedet som en faktor, der binder parterne sammen, hvad enten gemytterne de stemmer sammen eller ej. Og det er jo det, der så forklarer forskellen på de lykkelige ægteskaber kontra de ulykkelige ægteskaber. Det er jo et spørgsmål om, i hvor høj grad parterne stemmer overens med hinanden med alle deres forskellige personlighedsegenskaber, seksuelt og intellektuelt og følelsesmæssigt og socialt og så videre, foruden det bånd, som altså børnene repræsenterer imellem dem. Og alt efter, hvordan forholdene er, så har man altså kategorier af mennesker, der repræsenterer det lykkelige ægteskab, og kategorier, der mere eller mindre repræsenterer det ulykkelige ægteskab. Det har man jo haft til alle tider, men nu er det jo, at samfundet begynder at løsne de sociale bånd på en sådan måde, at der, hvor det ulykkelige ægteskab er en kendsgerning, der kan man i højere og højere grad også gøre sig fri af det og opløse det. Det, som vi har været inde på, det er for så vidt velkendt af alle. Måske er det ikke alle, der lige tænker over det, og specielt er det ikke alle, der lige tænker over den forskel, der er på det, der sker i forelskelsesfasen, hvor man anstrenger sig for at gøre sig fortjent til den anden part, og så det, der meget tit sker i samlivsfasen, at man forfalder til bare at bruge den anden part til at betjene sig selv med, så vidt det overhovedet kan lade sig gøre. Og hvorved ægteskaber af den art jo ofte bliver en magtkamp mellem parterne, indtil det er konstateret, hvem der egentlig har overtaget, hvem der har bukserne på. Og det kan i nogle tilfælde godt være kvinden, og de ægteskaber, hvor det er tilfældet, og kvinden i sin natur er tyrannisk, jamen det kan være lige så ubehageligt forhold, som der, hvor det er manden, der så på det punkt er parterne i og for sig også lige berettiget, kan man godt sige. Men hvis vi skal tale om, hvordan Martinus spår ægteskabets fremtid, så siger han jo, at hånden som de sociale muligheder kommer til stede, og poludviklingen fortsætter, må man forvente, at ægteskabet som et partnerskab betragtet vil komme til at antage stadig mere løse former. Ikke på den måde, at parternes forventning til hinanden bliver mindre, og heller ikke på den måde, at de forpligtelser, som parterne har i relation til børn og til hinanden, i og for sig nedvurderes, men på den måde, at man mere og mere bliver opmærksom netop på det, at hvis der skal være nogen virkelig mening i det at leve i et parforhold, så må det være, fordi man har noget at give hinanden i lighed med det, der var tilfældet, dengang forelskelsesfasen eksisterede. Og konsekvensen af det, det vil efter Martinus mening være, at man efterhånden vil se det papirløse ægteskab afløse det papirbetonede ægteskab. At altså parterne indgår i parforhold med hinanden, ud fra den forudsætning, at man er interesseret i hinanden og fortsat har noget at give hinanden. Og det vil sige, at ægteskabet bringes til at eksistere på det vilkår, som gælder netop i forelskelsesfasen, at man kun har hinanden for så vidt man fortjener hinanden. Og det betyder, at man undgår det, der skaber inflation i det papirbetonede ægteskab. Og det er jo netop det, at man forfalder til at bruge den anden part til at betjene sig selv med. Det lader sig ikke i så høj grad gøre i det papirløse ægteskab, fordi der er parterne jo ikke bundet sammen på en måde, som gør det besværligt for dem at gå fra hinanden igen, når man ser bort fra børnene. Ja, ja. Fordi de er der jo stadigvæk. Men allerede i dag kan vi jo se, at børnene er jo ikke nogen definitiv hindring for, at ægteskaber bliver opløst, selvom de er papirbundne eller papirbetonede. Og det vil de jo selvfølgelig heller ikke være i den anden sammenhæng. Og man vil jo stadig hyppigere møde det argument, at hvis ikke parternes gemytter stemmer tilstrækkeligt overens til, at der er nogen fornuft i, at de forbliver sammen,
I så fald kan børnene heller ikke være tjent med, at forholdet består, fordi de er jo ofte i klemme mellem træet og barken, altså de er jo ofte gidsler i den sag, på en måde, som heller ikke børnene kan være tjent med. Og det hele lægger jo op til, at samfundet må til at omvurdere hele sin holdning til ægteskabet som institution betragtet, hvad man har forventet af ægteskabet, kontra hvad man må kunne forvente af ægteskabet fremover, og hvor samfundet må sætte ind på en konstruktiv måde for at afbøde virkningerne af den opløsning af ægteskabet som institution betragtet, polforvandlingen fører med sig, sådan at man etablerer sig et maksimalt ideelt forhold til den situation, der under alle omstændigheder er under udvikling. For det må man jo se i øjnene, at det er en situation, der under alle omstændigheder vil komme under udvikling, og den er jo allerede i vid udstrækning i gang. Men den vil fuldbyrde sig endnu mere udpræget fremover, spår Martinus, og det må samfundet jo tage stilling til på en måde, der er relevant for situationen. Og det kan man også forvente, det vil, i sin egen interesse. Man kan jo sige, at dengang Martinus kom frem med de her ting, der var jo realiteten bag hans ord jo ikke nær den, som den er, mens vi to sidder og snakker om det her. Jeg mener, skilsmisprocenten var 6,0, ikke? Ja, og nu er den 46 eller sådan noget, ikke? Ja, hvis det er så til. Ja, og har været over de 60, ikke? Netop. Og det er jo igen, i det forløb, som vi taler om, det er jo en konklusionsfaktor i virkeligheden. Det er det, ja. Og Martinus, han brugte jo et andet udtryk for ligesom at beskrive, hvordan man kunne forvente, og det er jo også i 32, at det kom frem, hvordan man kunne forvente, at ægteskabets opløsning ville forme sig, nemlig som det, han kaldte sporvognsægteskaber. og det var jo en spøj fra hans side, ja, men som alligevel rummer et græn af sandhed, i det han sagde, at efterhånden som samfundet løsner sit greb om ægteskabet som institution betragtet, og hvorved parterne kan tage konsekvensen af de erfaringer, de gør med hinanden på en sådan måde, at det kan føre til ægteskabets opløsning, der vil man jo se det forhold, at de to parter jo ikke af den grund ser sig færdige med ægteskabet som sådan, men ønsker at indgå ægteskab på ny med en anden partner i håb om, at det så er bedre. Og hvor man efterhånden vil komme til at se et og samme menneske indgå i indtil flere ægteskaber inden for det samme liv. Og det var det, han spøgende mente med sporvognsægteskabet, at folk, de står på og er ægteskaberne, som de står her på en sporvogn. Det var sket, fordi jeg har et godt eksempel. Jeg har en veninde, som netop har en del ægteskaber bag sig. Ja. Helt artigt 4 eller 5, det ja, husker jeg ikke. Nej. Men det, der er helt vidunderligt, det er, når de har jul. For så mødes alle de tidligere fædre og de børn, som nu var i deres ægteskab, plus de nye fædres veninder og koner og ellers her. Ja. Og hele denne store flok af mennesker, jamboree. De har den helt store jamboree i julen og hygger sig og har det så fantastisk godt sammen. Altså, og det er jo et fint vidnesbyrd om, at der er nogle løsninger på disse ting, som er i overensstemmelse med harmoniske principper. Det kan lade sig gøre, og det vil man også komme til at se, at man vil finde ud af det på en måde, som alle parter kan være tjent med. Især efterhånden, som man begynder at forstå, hvad det handler om. Selvfølgelig må man også forvente, at svage sjæle kan tage disse oplysninger til indtægt for en mere letsindig omgang med deres forpligtelser i ægteskab og så videre. Men det har jo sine egne regninger, der skal betales, og efterhånden, som man bliver klar over det, så vil det jo også tage lysten fra de mennesker, der kunne fristes til det. Under alle omstændigheder, så vil der ske en masse af disse ting, og man vil opleve masser af situationer, der svarer til det, du fortæller her. Og på den måde, så vil ægteskabet langsomt forvitre og blive afløst af noget helt andet, nemlig det frie kærlighedsliv, som muliggøres, når den dobbeltpolede tilstand er endelig fuldbyrdet. Men vi kan vel ikke undgå i denne her fase at tale om de overgangsfænomener, som vel sagtens vil bringe en masse lidelseserfaringer. Det er helt klart, og Martinus har jo i den forbindelse udpeget ægteskabet som det fine pusningsværktøj af mennesket, som guddommen anvendte i den sags tjeneste at frembringe det ægte, det sande, det rigtige menneske. Og når jeg før nævnede, at ægteskabet det vil blive afløst af det frie kærlighedsmarked, så er det med eftertryk på ordet kærlighed med stort K. Fordi det, der vil komme til at afløse ægteskabet, det er jo næstekærligheden, den ubetingede næstekærlighed,
hvor det er saligere at give end at tage, og det vil sige et kærlighedsmarked, hvor man ikke på nogen måde vil gøre forsøg på at udnytte hinanden, eller gøre fortræd på hinanden, eller noget som helst i den retning, men hvor det drejer sig om det, der netop kendetegner forelskelsesfasen i almindelighed, at man har hinanden, fordi man fortjener hinanden, fordi man er parat til at præstere noget, som virkelig kan betyde noget for den anden part, eller de andre parter, fordi det er jo det, det handler om, at kærligheden vil blive udfoldet til alle sider på lige vilkår. Ordet jalousi kan vel ikke undgå at komme ind i ens baghoved, fordi ejerforholdet jo i stor grad udmønter sig ved jalousiens klør. Det er helt klart, at den fase, vi befinder os i nu, der vil jalousien jo være et spøgelse, der den ene gang efter den anden viser sig. Men altså, hvis man så ser på, hvad der begrunder jalousien, så er det jo på den ene side ejerskabsfølelsen over for den anden part. Plus dette, at man i det øjeblik, man opdager utroskab fra den anden parts side, så føler man sig personligt krænket og vraget. Og det sårer jo det menneske, som det går ud over, mere eller mindre dybt. Og på den måde er der jo en masse ting, som retfærdiggør fænomenet jalousi, men som efterhånden vil blive bortvejret, som de helt nye samlivsformer, de kommer i stand. Fordi man må jo også se i øjnene, at jalousien meget ofte er begrundet i en følelse af afhængighed til den anden part. I hvert fald så længe man føler sig tiltrukket af den anden part, og vedkommende virkelig betyder noget for en. Også uanset om man selv måske er dalet i den anden parts opfattelse af en. Så længe man værdsætter den anden part, og vedkommende betyder noget for en, så vil man selvfølgelig nødig miste den anden part. Og set i den situation, så vil det naturligvis også blive opfattet som en fare, hvis den anden part begynder at vise interesse til anden side. Og det vil jo tænde den følelse af skræk og krænkethed og alt muligt andet, som vi kalder jalousi. Men efterhånden, som markedet bliver mere og mere åbent, om jeg så må sige, for nu at tale i et sprog, som skulle være let at forstå, så vil begrundelsen for jalousi jo også falde bort. Fordi man ikke længere vil være så utrolig afhængig af et enkelt andet menneske, som man er i øjeblikket. I det øjeblik, der løses op for de tabubånd, der i øjeblikket omgiver mennesket, og som forhindrer det legitimt at lære andre mennesker at kende på meget nære niveauer, og som udelukker en fra at kunne se nogle alternativer til den part, man eventuelt står i fare for at miste. Ja, så længe det ikke er tilfældet, så er jalousien en meget hyppig gæst i sådan nogle forhold. Men i det øjeblik, man får løsnet disse bånd, og sådanne alternative muligheder kommer inden for rækkevidde, og som man kan gribe fat i, får jalousi naturligvis ikke i nær så høj grad mulighed for at gøre sig gældende. Men man må selvfølgelig se det hele i en stor udviklingssammenhæng, som også vil fjerne de begrænsninger i det enkelte menneskes psyke, som giver anledning til jalousi, der er begrundet i krænkelse, i såret forfængelighed og den slags ting. For det er jo også en side af sagen, men også den vil udviklingen tage sig af efterhånden, som menneskets personlighed vokser mere og mere, dets menneskelighed vokser mere og mere, i konsekvens af den udvikling, der foregår. Denne videreførsel af seksualiteten hen imod en helt ny form for seksualitetsoplevelse gennem polforvandlingen, føres jo hen imod det, som vi i sidste udsendelse beskæftigede os med, nemlig den dobbeltpolede emotionelle seksualitet. Og dertil jo altså senere den intellektuelle af samme type. Man kan jo godt få en fornemmelse, som man jo kan med al udvikling, at det er sådan noget, der bare sker. Efterhånden skulle det vel være gået op for de fleste lyttere, at netop Martinus kosmologi er medvirkende årsag til at skabe en forklaring af, at tingene foregår organisk. Altså kort sagt, der er nogle organer, der er nogle mekanismer, som er bagved. Og det gør sig vel også netop gældende, når vi taler om den dobbeltpolede emotionelle seksualitet, eller i det hele taget den nye seksualitet, som kommer. Der må være nogle organer, der befordrer og som får det til at fungere. Det er der selvfølgelig i høj grad. Den dobbeltpolede seksualitet, den er lige så godt organisk betinget, som den enpolede er. Og der er kønsorganernes funktion og betydning for den enpolede seksualitet. Og herunder for opnåelsen af orgasme, den er jo velkendt for alle voksne og kønsmodne mennesker. Og med den erkendelse som grundlag, vil man også kunne forstå, at den dobbeltpolede seksualitet er organisk betinget. Den er også afhængig af en organisk struktur.
Og den organiske struktur, den har vi jo sådan set også været noget inde på sidst, da vi var inde på dette med, at der vil opstå en følsomhed i læberne hos mennesket, som efterhånden også vil udbrede sig til hele kroppen i øvrigt, og som må ses som en konsekvens af, at følelsesenergien hos mennesket er i vækst og bevæger sig frem imod sin kulmination ligefrem. Netop læberne og den følsomhed i organismen som helhed på den ene side, og den rolle, som øjnene vil kunne komme til at spille i deres egenskab af sjælens spejl, som man kalder det. Vi kender jo allerede i dag mennesker med strålende øjne, og hvor vi er opmærksom på, at den rolle øjnene spiller for disse menneskers mulighed for at gøre sig gældende som personligheder, for at charmere osv., at den er ganske overordentlig effektiv og eminent. Og der spår Martinus jo, at mennesket gennem mutationer over en bred skala, vil mennesket blandt andet komme til at udvise det nye organiske træk, at det vil blive udstyret med stadig smukkere øjne, hvor øjnene vil komme til at dominere menneskets fremtoning mere og mere, og hvor det vil blive et virkemiddel i den nye seksualitetstjeneste. Så man kan sige, øjnene og så den følsomhed i læberne i første omgang, og hvor denne følsomhed altså udbredes til hele kroppen i næste omgang, at den er et udtryk for det organiske grundlag for den nye seksualitet. Men man kan sige, at det er sådan set kun de ydre fæstningsværker, om jeg så må sige. Fordi det gælder egentlig også med den seksualitet, vi kender i dag. Vi mener jo, at orgasmen, den først og fremmest er betinget af kønsorganernes funktion. Men det er faktisk ikke tilfældet. Det er i meget højere grad betinget af hjernestrukturens funktion. Fordi orgasmen opstår i hjernen og ikke i kønsorganerne, selvom det måske opleves som sådan. Men det opstår faktisk i hjernen. Det er en præstation fra hjernens side primært. Og men det er man jo også lidt klar over, eftersom man er klar over de psykiske effekter og de psykiske virkningsmidler i orgasmens mulighed. Ikke? Jo, det er folk i almindelighed jo ikke, som ikke har studeret åndelige ting og sager. Man er klar over, at evnen til at kunne give sig hen, for eksempel, og evnen til at kunne være opmærksom på... Jo, det er psykologisk anliggende i høj grad. Men altså, hvis vi tager dyret, som ikke har meget psykologi, det oplever det jo også. Ja. Og det er jo først og fremmest bestemt af kønsorganernes funktion, men selve orgasmen, den er muliggjort af hjernen. Hjernen er sådan set det organ, der frembringer orgasmen, mens kønsorganerne bare er de organer, der tilfører hjernen de impulser, den skal have, for at det kan lade sig gøre. Hvor det så skal tilføjes, at det samtidig ikke desto mindre er en psykologisk proces, også for dyrets vedkommende, og men mere instinktivt, men dog i et vist omfang, som med hensyn til den psykologiske side af sagen, er endnu mere omfattende hos mennesket, og hvilket jo blandt andet medfører, og det er jo en konsekvens netop af menneskets polforvandling, at det begynder at få et bevidsthedsliv til rådighed. Ja, det fantaserer faktisk. Ja, det fantaserer. Og det er jo det, der indebærer, at den spøgefugl har sagt, at mennesket det er den eneste art på jorden, der har brunsttid hele året rundt. Det er jo en konsekvens af dets bevidsthedsliv, hvor det kan begynde at fantasere, foregribe, forestille sig osv. Og i den forstand, i sin vekselvirkning med andre væsener, herunder væsener af det modsatte køn, se dem som potentielle seksuelle partnere, de fleste forbudte og nogle tilladt osv., og til sidst jo kun én tilladt. Ja. Men altså, der er et vældig bevidsthedsliv omkring dette, og det produceres jo også af hjernen. Og Martinus taler i den forbindelse om to centre, som er repræsentanter for de pågældende to poler. Og disse to centre er altså også til stede for enpolet væsen. Det er to centre i hjernen, vel at mærke, der taler om, hvor det ene center i det enpolet væsens tilfælde er direkte ansvarligt for orgasmen, mens det andet center er indirekte ansvarligt. Fordi de to centre i forhold til hinanden fungerer ligesom i en radio, hvor man har en kondensator og en antenne. Antennens opgave, det er jo at indfange de bølger, altså hvis nu vi holder os til radioen, så er det jo antennens opgave at indfange de radiobølger, som skal modtages for, at radioen kan komme til at spille og sige noget fra en eller anden bestemt station, der sender. Og kondensatoren... Radiolotus for eksempel. Ja, radiolotus, ja, ikke mindst selvfølgelig. Nej. Og kondensatoren, det er jo det apparat i radioen, som man bruger til at afstemme antennen, sådan at den helt præcist kommer på bølgelængde med den station, der sender. 87,6 MHz. Akkurat, ja. Og sådan fungerer de to centre, som den seksuelle proces er afhængig af, altså orgasmen er afhængig af, fungerer også som en kondensator og antenne for hinanden.
og hvor den primære pol i det jordiske menneske spiller rollen som kondensator, mens den anden pol spiller rollen som antennen. Fordi det, der er meningen, det, der er grundlaget for, at orgasmen kan træde i stand, det er netop også, at mennesket kommer i kontakt med en ganske bestemt bølgelængde, nemlig den bølgelængde, Martinus kalder den højeste ild, og som mennesket har føling med igennem sine egne såkaldte guldkopier. Det har vi jo været inde på tidligere med guldkopierne. Der er det forædlede erfaringsmateriale, som væsen i salighedsriget svælger i, igennem sin erindringsproces. De smukke minder. De smukke minder, ja. Disse guldkopier har kræfter knyttet til sig, som i det øjeblik, de sendes ind i hjernestrukturen, vil føre til oplevelsen af det, vi kalder orgasme. Og for at det kan lade sig gøre, så er mennesket nødt til at komme på bølgelængde med guldkopi-svingningerne på en sådan måde, at de kan slå ind. Og det er dette, der sker under den seksuelle proces, hvor kønsorganets påvirkning af det ene hjernecenter på den ene side, og fantasien, der kobles på den anden side, tilsammen skaber en sådan afstemning af hjerneorganet, at det kommer på bølgelængde med dette guldkopimateriale. Og hvorved indslaget sker på en sådan måde, at det er væsenet oplevet som orgasme. Og hvor denne orgasmeoplevelse så til gengæld er så overvældende, at man ikke længere er i stand til at fastholde koncentrationen på den pågældende bølgelængde, og hvilket jo igen har til følge, at orgasmen klinger ud rimelig hurtigt, og for de fleste registreret alt for hurtigt selvfølgelig. Og når man her kan tage fat i, at det føles som alt for hurtigt, er det jo for at påpege, at det, som muliggøres af den nye seksualitet, efterhånden som den bliver etableret og konsolideret, det er faktisk, at væsenet kan fastholde den længere og længere. Og meningen med hele det udviklingsforløb, vi har været inde på med det rigtige menneskerige og visdomsrige og den guddommelige verden, det er sådan set, at væsenet også vokser i sin evne til at fastholde orgasmeoplevelsen længere og længere, intensivere den mere og mere, variere den på forskellige måder, sådan at livet med hensyn til sin pointe folder sig mere og mere blomstrende ud. Det er jo lidt af et løfte for os i det, at for de fleste mennesker står netop orgasmens højdepunkt jo som et måske det eneste lyspunkt, sådan rent fysisk i hvert fald, men også bevidsthedsmæssigt i deres liv. Og det, der loves igennem den nye seksualitet, det er jo faktisk det til sidst at leve konstant i denne følelse og denne oplevelse. For så vidt, ja. Men alligevel på en sådan måde, at kontrastprincippet virker, og det vil sige, at der stadigvæk er højdepunkter i forhold til mindre højdepunkter, altså således, at der er forskel på tingene, ja. Og således, at der stadigvæk er noget at stræbe efter, fordi det er jo det afgørende. Hvis ikke der er noget at stræbe efter mere, så vil hele processen jo ikke gå i stå. Så det fænomen, vi kender, at orgasmen klinger ud og skal etableres igen, hvis man skal opleve den, det vil blive ved med at gøre sig gældende i et vist omfang, også i den guddommelige verden, men på helt andre niveauer, end det vi kender til her. Når vi så går videre i de åndelige verdener, og vi skal se, hvordan at disse organer, som du kaldte dem i hjernen, nu må vi jo så forstå, at hvis det er sådan, at de er i hjernen, og vi så går hen i det egentlige menneskerige og bliver åndelige væsener, så må det jo selvfølgelig være nogle pendanter i bevidstheden til disse centre, som kan fortsætte, fordi vi har ingen krop i den åndelige del af det egentlige menneskerige, vel? Jo, det har vi i høj grad. Ja, vi har en lidt anden en. Vi har en åndelig organisme. Nemlig. Og denne åndelige organisme er utryggeligt en organisme, det vil sige, den er også stoflig i sin karakter. Den er et kraftfelt, et felt af energi, der svinger i nogle ganske bestemte mønstre, som igen med hensyn til deres form og farve osv. er afstemt efter, hvad der foregår i det påkendte væsens bevidsthed, hvad det tænker sig, hvordan det føler osv. Og det er denne organisme, der stilles til rådighed for den seksualitet og udfoldelse af seksualisme, der foregår i de åndelige verdener. Og hvor der i denne organiske struktur stadigvæk er disse to poler, som er afgørende for processens forløb. Hvis vi nu vender os imod den fysiske del af det rigtige menneskerige, hvor det som sagt i begyndelsen er følsomheden i læberne og følsomheden i kroppen og øjnenes glans og spil osv., det drejer sig om, der må man se dette som det, der afløser den rolle, kønsorganet har spillet hidtil. Og hvorved kønsorganets rolle vil klinge ud, og det vil igen medføre en reduktion og degeneration af kønsorganet overhovedet. Og til sidst vil det faktisk ikke være funktionsdygtigt længere i seksuel henseende. Man vil helt blive overtaget af disse fænomener, altså læberne og følsomheden og øjnenes spil.
Og der må man forstå, at det er også ydre fæstningsværker i forhold til det hjernecenter, der er bagved, fordi det der er det afgørende, og læberne osv. har kun til opgave at tilføre dette hjernecenter, de impulser, som er afgørende. Og så er det stadigvæk den modsatte pols opgave at afstemme denne antenne, dette hjerneorgan, på en sådan måde, at indslaget kan finde sted. Men nu på nogle helt nye betingelser, nemlig i meget høj grad følelseslivets stemninger. Fordi det er en helt anden type orgasme, der gør sig gældende, nemlig en orgasme, der består i, at det vi kender som forelskelsesfølelsen, altså denne betagelse af det andet væsen og dets egenskaber osv., at den speedes op til det utrolig højdepunkt, der vil blive oplevet som en emotionel orgasme. Men vi taler endnu om et væsen i en fysisk organisme, og der kan man sige, at der er der altså to hjernecentre, der spiller sammen som kondensator og antenne i forhold til hinanden. Og disse to principper videreføres i den åndelige struktur, fordi det er der, de er rodfæstet i virkeligheden. Bag enhver fysisk organisme er der en åndelig organisme, som bærer den fysiske organisme, og som har alt det i sig, som der er i den fysiske organisme, og derfor uden en masse andre ting, som vil sætte væsenet i stand til at betjene sig af alle den åndelige verdens muligheder, når engang det bliver hjemmehørende i den. Fordi den frembyder masser af andre oplevelsesmuligheder, end den fysiske verden gør. Og disse muligheder er væsentligt i indgreb med gennem den del af sin åndelige struktur, der ligger ud over, hvad der modsvarer den fysiske organisme. Men under andre omstændigheder, så er der i denne åndelige struktur også disse to poler, der spiller rollen som åndelige seksualorganer for væsenet, og som for deres funktioners vedkommende i meget højere grad er afhængige af bevidsthedsprocesser end af fysiske processer. Her med den seksualitet, vi kender, er det jo helt afhængigt af fysiske processer, mens det for den nye seksualitetsvedkommende i stigende grad vil være spørgsmål om åndelige processer, udveksling af tanker og følelser og idéer osv., der vil være afgørende. Men i princippet er det det samme, og der er altså disse to poler, som er to organiske arrangementer, og som har til formål at sætte væsenet i stand til at komme på bølgelængde med dette guldkopimateriale, eller i virkeligheden de allerhøjeste lag i Guds bevidsthed. For det er dem, det drejer sig om at komme i berøring med. Og det vil igen sige, at oplevelsen af orgasme, såvel i den enpolede form som i den dobbeltpolede form, er et møde med guddommen. Det er i virkeligheden, siger Martinus, et indslag af den hellige ånd i det enkelte væsens bevidsthed. Så orgasmen er væsenets møde med den hellige ånd. Man kunne jo så stille sig selv det spørgsmål, altså nu her, hvor vi taler om dobbeltpolede væsener, og det vil sige væsener, hvor kondensatorprincippet og antenneprincippet er i balance med hinanden, og i virkeligheden, eller altså det, man så kan spørge sig selv om, det er, jamen, hvad sker der så egentlig med dem, disse to poler, der nu er kommet i balance? Forbliver de i balance i al evighed, og har de den samme kapacitet til enhver tid, og hvordan er det egentlig med det? Og der oplyser Martinus fra det første, at fra det øjeblik, hvor disse to poler som åndelige seksuelle organer betragtet er kommet i balance, vil der ske det, at de på den ene side i lang, lang tid forbliver i balance, fordi det er forudsætningen for, at væsenet kan opleve alle det seksuelle aspekts utallige mange forskellige muligheder. Det er den ene side af sagen, og den anden side af sagen er, at samtidig med, at de forbliver i balance, er fastholdt i balance i forhold til hinanden igennem lange tider, så vil de også vokse i kapacitet, hvilket betyder, at oplevelsen af klimaks kan antage mere og mere omfattende former, både i tid og intensitet. Altså ligesom vi har hørt om i gennemgangen af de åndelige verdener, ja. Det bliver stærkere og stærkere, større og større, og mere og mere fantastisk, ja, mere muligt at beskrive. Ja, akkurat. Men på det tidspunkt, hvor væsenet så omsider når frem til den guddommelige verden efter om millioners forløb, vil der indtræde en ny situation for disse polorganers vedkommende, nemlig den, at de for det første stagnerer med hensyn til deres vækst og sådan set begynder at reduceres en lille smule. Og det kan igen forklares ved den kombination, grundenergierne befinder sig i til hinanden, hvor det gælder i den guddommelige verden, at her når de stærkeste grundenergier, det vil sige intelligensenergien, hukommelsesenergien og mere end noget andet, intuitionsenergien, de når et absolut maksimum i gensidigt og indbyrdes forhold til hinanden, hvilket altså medfører, at væsenet når et højdepunkt, der ikke kan overskrides. Fra det øjeblik, at det nås dette højdepunkt, så vil der ske en fortsat omstilling af grundenergierne i deres kombinationsforhold, der leder væsenet ind i det såkaldte salighedsrige, og så vil være ensbetydende med,
at grundenergierne i det mønster, de indgår i forhold til hinanden, ikke længere har den samlede styrke, som det var tilfældet i kulminationen af den guddommelige verden. Og det vil i polerne afspejle sig på den måde, at de så begynder at aftage en lille smule i kapacitet. Og denne aftagen vil mere og mere gøre sig gældende efterhånden, så væsenet vokser ind i salighedsriget og videre frem til mineralriget, hvor selve væsenet jo stadigvæk er på det åndelige plan med sit bevidsthedsliv, og så videre frem i planteriget, hvor det begynder at komme virkelig fysisk til syne. Polerne er stadigvæk i balance i de allerfleste tilfælde, men de er altså aftaget i kapacitet, og det vil sige, at væsens evne til at frembringe det seksuelle klimaks på disse betingelser er aftagende. Og det er jo selvfølgelig i en vis forstand utilfredsstillende, men vil derved også komme til at virke som en drivkraft på væsenet med hensyn til det at få etableret sig igen på en sådan måde, at der kan begynde at finde en vækst sted. Og det betyder her alt i alt, at vi må se polforvandlingen i sammenhæng med hele den udviklings- og indviklingsproces, vi har været inde på i de tidligere udsendelser. Der er nøje sammenhæng imellem det ene, altså udvikling på den ene side af bevidstheden og den seksuelle vækst i kapacitet på den anden side, som udviklingsbuens karakteristika og aftagende disse fænomener i indviklingsbuen, og hvilket fører frem til nødvendigheden af at få opbygget et fuldstændig nyt grundlag for både bevidsthedsliv og seksualitet. Og konsekvensen af dette er så på et tidspunkt, at fra at polerne også i deres degenerationsfase har været i balance med hinanden, der vil den ene pol komme ud af balance, begynde at syne fuldstændig ned til et minimum, til et latent stadium, sådan at væsenet til sidst ender med igen at fremtræde som enpolet væsen. Og det er en konsekvens af, at de to poler er nøje knyttet til særligt to af grundenergierne, nemlig den emotionelle pol til følelsesenergien og den intellektuelle pol til intuitionsenergien. Og det betyder, at de to polers styrkeforhold til hinanden er bestemt af, hvordan disse grundenergier er udviklet i forhold til hinanden. Og det gælder der, at hvor intuitionsenergien kommer i sit latente stadium, der synker den intellektuelle pol ned til et absolut minimum, sådan er kun den emotionelle pol er tilbage med en vis styrke, og det er det, der medfører, at vi har det kønnede væsen, altså væsenet med et køn, som vi kender det hos dyret og hos mennesket. Hos planterne har man jo begge køn repræsenteret, men i det øjeblik, vi kommer ind i det fuldbyrdede dyrerige, så har vi enkønnede væsener, og det er udtryk for, at den ene pol er synet hen, altså stagneret og blevet latent, og kun den anden pol er tilbage. Og hvis det er den maskuline pol, der er tilbage, så fremtræder væsenet som hankønsvæsen. Hvis det derimod er den feminine pol, der er tilbage, så fremtræder det som hunkønsvæsen. Og så er i disse to tilfælde den modsatte pol så stagneret. Og det vil sige for hankønsvæsenet den feminine pol, og for hunkønsvæsenet den maskuline pol. Og dermed er vi nået tilbage til udgangspunktet, hvorfra der så vil ske en langsom tilvækst af den sovende pol igen, som fører til alle de problemer osv., som mennesket så godt kender til, men nu på et nyt overordnet organismeniveau. Sådan at det ikke er en slavisk gentagelse af det, vi kender i dag, der finder sted, men en fornyelse af det, til trods for, at det er de samme principper, der gentager sig. Og det er jo nok noget meget centralt, det sidste her, hvor at fornyelsen netop er livsgrundlaget i det hele taget. Det er det, er pointen i det hele. Ja. Det er også det, der er drivkraften bag hele indviklings- og udviklingsfænomenet. Når vi taler om den seksuelle polforvandling, Martinus kosmologi, så kan vi jo næsten ikke undgå at komme til at tale om et begreb, som interesserer folk utrolig meget. Og det er det begreb, som har med kønsskifte at gøre. Nemlig det, at vi jo skifter køn fra liv til liv, eller vi ikke skifter køn fra liv til liv. Og her er Martinus kosmologi udpræget har en udpræget teori, som er begrundet i dette logiske polforvandlingscyklus, kan vi sige, hele den omstændighed, der som ligger til grund for logikken bag ved poludviklingen. Og der fremfører Martinus jo noget, der er ret spændende på basis af denne teori. Ja, altså det du tænker på, det er sikkert dette, at han gør gældende, at væsenet i den enpolede fase, og det er jo blandt andet til mennesket, at det som en hovedregel har det samme køn fra liv til liv. Altså når vi tager reinkarnationen i betragtning, så kunne man jo spørge sig selv, hvad der sker fra det ene liv til det andet med hensyn til kønnet.
Og der er jo nogle åndelige retninger, der hævder det synspunkt, at man skifter køn fra det ene liv til det næste. Men det er ikke Martinus' opfattelse af sagen. Han hævder, at man bevarer som en hovedregel det samme køn hele vejen igennem, med den ene undtagelse, at i den sidste fase, hvor dobbeltpoligheden så småt begynder at indtræde, altså hvor den så småt begynder at nærme sig sin fuldbyrdelse, at der kan der godt ske dette, at man i enkelte inkarnationer kommer til at antage det modsatte køn, fordi den åndelige strukturs mulighed for at indstille eller udvælge det rigtige køn, ikke helt er på højde med sig selv, fordi når polstrukturen næsten er i balance, så har den jo ikke de samme forudsætninger for at udvælge et bestemt køn, som dengang den helt klart selv var indpolet. Det vil altså sige for et væsens vedkommende, hvor den maskuline pol er den primære pol. Altså en mand, han skulle jo blive mand fra det ene liv til det næste, men efterhånden som den feminine pol mere og mere kommer frem, så er den maskuline pols mulighed for at udvælge et maskulint inkarnationsmål ikke så effektiv længere, fordi den modsatte pol blander sig ind på en sådan måde, at det godt kan føre med sig, at det bliver et feminint inkarnationsmål, der bliver udvalgt. Fordi man må forstå, at når inkarnationsprocessen fuldbyrder sig, altså når væsenet fødes fra liv til liv, fra den åndelige verden ind i den fysiske verden, så er det noget, der sker som en fuldstændig automatisk proces, som væsenet ikke har nogen dagsbevidst indflydelse på, men som altså er utrygt automatisk reguleret. Og det, der regulerer den med hensyn til kønsanlægget, det er polerne. Og hvis ikke polerne skiller sig tilstrækkeligt meget fra hinanden, så kan der godt ske det, at det kan være, om jeg så må sige tilfældigt, om væsenet inkarnerer ind i det ene køn eller i det andet køn. Men som hovedregel, så bevarer man det samme køn fra liv til liv hele vejen igennem, frem til den dobbeltpolede tilstands fuldbyrdelse. Hvis nu vi har et væsen, som igennem en for hurtig og for tidlig åbning af opmærksomheden mod den modsatte pol i sig selv, har haft flere liv, hvor at man har været dagsbevidst i den modsatte pol, altså for eksempel stærkt homoseksuel med meget store, en mand for eksempel, der meget stærke feminine træk i bevidstheden igennem måske mange inkarnationer. Ja, altså som har ligefrem dyrket den modsatte pol, seksuelle ja. Kunne man så forestille sig også i den sammenhæng, kunne der opstå det skift? Det kunne det meget vel, ja, i et eller andet omfang. Det kunne godt være, at manden bliver født som mand igen, altså rent formelt bliver født som mand igen, men altså med meget stærk homoseksuel tilbøjelighed igen, eller med trang til transvestisme, altså hvor man får lyst til at klæde sig i det modsatte kønstøj, og sådan nogle ting. Kønsskifteoperationer. Ja, netop. Ja. Det kan jo så blive aktuelt. Og der kan man jo pege på, at der foreligger en rapport, der ligesom taler om, i hvilket omfang det rent faktisk sker. I det en kanadisk psykiater, Jan Stevenson, har forsket i tilfælde, hvor mennesker angiveligt hævder, at de kan huske, at de har levet et tidligere liv. Han har undersøgt, allerede i 1970 havde han undersøgt over 1000 tilfælde, hvor børn, det er specielt børn, han har undersøgt, rundt omkring på kloden har erklæret, at de kunne huske, at de var den og den i et tidligere. De kunne simpelthen huske deres tidligere liv og kunne fortælle om de enkeltheder. Og han påtog sig så at rejse rundt og undersøge dels disse børns beretninger, og dels skal han så til at tjekke af, om det kunne bekræftes, det som børnene fortalte. Og det kunne det gjort i en lang række tilfælde meget, meget minutiøst. Og hvis man ser på alle disse rapporter, Stevenson har samlet, så kan man se, at omkring 10% af børnene giver udtryk for, at de repræsenterede det modsatte køn i et tidligere liv. Men i alle de tilfælde, hvor det er sket, gælder der så til gengæld den regel, at barnet har været i konflikt med sig selv. Enten i det liv, det er inde i, eller i det sidste liv, det kan huske, har det været i konflikt med sig selv med hensyn til det køn, det havde. Det er der ikke nogen undtagelse fra. Og det mener jeg er en indirekte bekræftelse på det, Martinus fremhæver, nemlig at hovedreglen det er, at man har det samme køn fra liv til liv, men at der er den sidste del af polforvandlingen, og det er sådan set den menneske, nu er inde i, for der er kun 3.000 år tilbage til polforvandlingen er endelig fuldbyrdet, og begge poler er i balance, så kan man ret forestille sig, så kan man i den rapport se en indirekte bekræftelse på, at i den sidste fase af polforvandlingen, der kan der ske kønsskifte fra inkarnation til inkarnation, men hvor det så indebærer en konflikt på den anden side, som i visse tilfælde så kan løses gennem det, at man
bliver genstand for kønsskifte operation. Det er jo noget, man kan begynde at sætte ind med nu, og med hormonal behandling og så videre. Når man inden for forskellige åndsinteresserede grupper foretager regression, altså tilbageførsel under forskellige formål, og med forskellige formål for ja, så er det jo i meget stor udstrækning det almene billede, at der i virkeligheden er en hel del kønsskifte. Har Martinus nogensinde udtalt sig om sådanne forsøg eller begrundelser eller lignende? Det må jeg nok spare blankt nej til. Han har ikke skrevet om det i sine værker nogen steder, og jeg har faktisk aldrig talt med ham om det, og jeg har heller ikke hørt ham udtale sig om det. Men altså regression, derved forstår du, altså under hypnose føres man tilbage, eller altså genkaldelsesterapi og sådan noget, føres man tilbage til fortiden. Jeg ved jo godt, at sådan noget finder sted, og også at man kommer frem til resultater, der ikke alle sammen overensstemmer med de altså oplysninger fra Martinus side, med hensyn til kønsforholdet. Og det ligger jo også i det, du siger, at over i mange tilfælde viser det modsatte, altså at man har haft det modsatte køn. Jeg er ikke i stand til at udtale mig om, i hvor mange tilfælde denne erkendelse af det modsatte køn i et andet liv er en bekræftelse på det, som Martinus siger, at i den sidste fase kan der godt ske kønsbytte. Sådan som Martinus har udtrykt sig i det spørgsmål over for mig og andre, der må man få det indtryk, at det er rimeligt sjældent, sådan at det stadigvæk er hovedreglen, at man har det samme køn. Og hvis det ikke er tilfældet ved disse regressioner, hvis ikke det kommer frem til det samme resultat, hvad jo faktisk Stevenson gør, i det det jo er 90%, der har det samme køn fra liv til liv, men kun 10%, der ikke har det, og de er alle sammen i konflikt med sig selv. Hvis man igennem disse regressioner kommer til et andet resultat, så må jeg, når jeg tager hensyn til de argumenter, Martinus fører i marken til fordel for sit synspunkt, og hvor konsistent det er med en masse andre ting i sammenhængen, altså hvilken indre overensstemmelse der er mellem tingene indbyrdes, så må jeg altså drage den konklusion, at disse regressioner ikke er ægte tilbageføringer til det pågældende væsens eget personlige liv. Og jeg har i hvert fald kendskab til et tilfælde, hvor en sådan regression klart kan påvises at være en pseudo-erindring om eget liv, fordi vedkommende, der udtaler sig, husker sig selv som sin egen mor, der levede, mens den pågældende mor selv levede. Og det kan jeg simpelthen ikke lade sig gøre. Nej, det er jo helt udskåret, ja, hvis man kan altså, sige det sådan. Vedkommende huskede sig selv som sin mor i et tidligere liv. Altså moren i et tidligere liv identificerede vedkommende som med, mens moren samtidig er levende. Det må være en slags opsamling. Ja, altså Jung taler jo meget om det kollektive ubevidste område, og hvis en sådan område eksisterer, hvad jeg meget vel kan forestille mig, så kan man jo også tænke sig, at man kan få kontakt med det på en sådan måde, at indslaget i bevidstheden kan opleves så stærkt, at det er som om, det er en selv, det drejer sig om. Og det var det jo notorisk ikke i det tilfælde, jeg taler om her. Og det vil jeg være tilbøjelig til at forklare, den uoverensstemmelse, der ligger i, at i masser af disse regressionstilfælde, der kan vedkommende huske at have byttet køn, hvorved der kommer en uenstemmelse mellem det, og så det, Martinus har udtalt. Og hvor Martinus udtalelse jo er begrundet på en så stærk måde, at man må få mistanke om, at det andet er forkert. Ja, fordi når du nu siger, at den er begrundet på så stærk måde, så refererer du til hvad? Jeg refererer specielt til den sammenhæng, der er mellem polerne og grundenergierne, grundenergiernes forløb. Det var vi jo lidt inde på før, og jeg tør ikke fordybe mig alt for meget i det her i en mikrofon, fordi det må lyde, for lytteren må det lyde meget abstrakt, at man taler om disse grundenergier, hvordan de forløber osv. Men vi var jo inde på, at den ene pol, den er nøje forbundet med intuitionsenergiens vækst og degeneration, og den anden pol med følelsesenergiens vækst og degeneration. Og i og med, at det er tilfældet, så er der ikke den mulighed for fluktuation, altså for at det svinger fra det ene til det andet, som man må tænke sig i det øjeblik, disse regressioner skulle være udtryk for noget sandt. Man kan vel også forestille sig, at nogle af disse regressioner oplever feminine træk og oplevelser fra en tidligere inkarnation, som så ligesom bliver fremlagt for dagsbevidstheden som værende noget feminin. Selvom at personen er maskulin, kan man jo godt have haft en feminin oplevelse. Og det kan være den, der har sat sit præg på ens oplevelsesmønster, og så gjort det muligt faktisk at opfatte den igennem regression som noget feminint.
Det er jo også en mulighed. Det er også en mulighed. Men det, der er helt afgørende hos Martinus, det er jo det, at polerne i hans fremstilling er så grundlæggende og så stabile organer, at de kan i hvert fald ikke svinge. Det er ikke polerne, der svinger, men det er deres evne til at lede væsenet ind i det rigtige køn fra liv til liv. Det kan måske svinge efterhånden, som de kommer i balance. Og det er meget sandsynligt, og det er meget nærliggende og forståeligt, at det kunne være tilfældet. Men i hvilket omfang det rent faktisk sker, og om frekvensen af det, altså den hyppighed, hvormed man inkarnerer i et forkert køn, om jeg så må sige, ud fra den polkonstellation, man har, om det øger med tiden sådan, at jo nærmere man kommer dobbeltpoligheden, jo hyppigere kan det ske, at det har Martinus utrygtigt ikke udtalt sig om, så det kan vi kun gisne os til. Det er til. I størrelse i hvert fald, han har nævnt, at nå, det vil være muligt. Han nævnt, at det er muligt, men fastholder altså, at hovedreglen er, at man har det samme køn hele vejen igennem. Har du nogle erfaringer med, skal vi sige, at den dobbeltpolede, det dobbeltpolede væsen ligesom har en oplevelse, når det er inkarneret i den fysiske verden, som umuliggør dens egen oplevelse? Altså her tænker jeg på, hvis nu et dobbeltpolede væsen kom ind i vores verden. Og altså også i en af vores kroppe? Ja, og havde en fysisk krop, men havde en bevidsthedsstruktur, der var dobbeltpole. Ja. Hvordan ville dette væsen nu jo overhovedet være i stand til at kunne udtrykke sin næstekærlighed og sin evne til at formidle venskab, kærlighed og berøring med andre levende væsener, som er enpolet? Altså, det jeg stiller spørgsmål om, det er dobbeltpolet til enpolet. Ja, så... Det er jo hvad skal man sige, et meget relevant spørgsmål, og svaret det er jo først og fremmest, at et sådan væsen vil være afskåret fra at udfolde sig seksuelt på en måde, der er relevant for den tilstand, det virkelig befinder sig i. Man må formode, at det er en situation, der har været gældende for alle de højere verdensgenløsere, fordi de må formodentlig have været dobbeltpolede, eller mere eller mindre dobbeltpolede, måske endda udpræget dobbeltpolede. Det siges jo om Kristus i et af de såkaldte apokryfe evangelier, at han har svaret på spørgsmålet om, hvornår hans rige skulle komme, så han svaret at noget i retning af, at når mennesket er træt af at bide i det sure æble, og når mand bliver til kvinde, og kvinde bliver til mand, og begge bliver et til sammen. Og det, en sådan udtalelse, den tyder jo på, at han har været indviet i det seksuelle mysterium, og polforvandlingens mysterium osv. Og hvis han har været det, så er det et klart udtryk for, at han selv har repræsenteret en sådan dobbeltpolethed. Og så er det ikke tilfældigt for det første, at han ikke blev gift, at han ikke indgår et ægteskab. Også at der ikke er noget i traditionen om, at han har levet i noget seksuelt forhold til nogle mennesker. Og det samme gælder for så vidt Martinus. Han var jo også ugift, og han begrundede det jo med, at han kunne ikke gennemføre sit arbejde og sin mission, hvis han skulle være knyttet til en kvinde, som stillede de krav til ham, som er naturligt at stille til en ægtefælle. Det har han altså ikke været i stand til at honorere. Han har aldrig gået ind på de detaljer og enkelheder. Men man kunne forstå, at de to ting var uforenelige med hinanden. Men det forhindrede ham jo ikke i at føle den største varme og kærlighed til andre mennesker, såvel kvinder som mænd, unge som gamle. Men denne kærlighed fra hans side, den kom jo til udtryk igennem en lang række handlinger, i hvilken der lå en hjælp til dem på en eller anden måde. Han var jo så utrolig venlig og hjælpsom, og havde en udstråling, som til trods for, at han helt klart var en vismand, så havde han jo samtidig en udstråling som et barn. Altså der var en uskyldsatmosfære omkring ham, som i sig selv var utrolig livgivende og velgørende. Og i masser af tilfælde har han jo stillet sig selv til rådighed for at hjælpe andre mennesker i de vanskeligheder, som de befandt sig i, på en overordentlig omfattende måde og særdeles effektivt. Og det er den måde, han ligesom har kunnet få afløb for sin næstekærlighedsfølelse på. Men utryggeligt ikke i noget seksuelt forhold. Ikke mig bekendt i hvert fald. Og det samme synes jeg ved tilfælde for Kristi vedkommende. Og det siges jo om Krishna, at han i den fase, hvor han var i... Altså Krishna, det er jo en verdensgenløser, der har levet for mange tusind år siden i Indien, og som på mange måder minder om Kristus i sit budskab og sin holdning og sin lidelseshistorie i øvrigt. Og det siges jo om ham i hans ungdom, hvor han flygtede fra forfølgelse af de daværende magthavere, at han da gik i dækning, om jeg så må sige, som hyrde, altså ved at få en stilling som hyrde, og der blev omgivet af en skare af blandt andet kvinder, som følte sig umådeligt tiltrukket af ham, fordi han var meget smuk, som mand betragtet, og men var samtidig umådeligt blid,
Og det er jo den bløde mand igen, altså den feminine pol. Og samtidig havde han jo svar på alting, altså så, han udstrålede jo en visdom, som var tiltrængende på både mænd og kvinder. Og der hedder det sig jo om ham, at ved en lejlighed, så er der en kvinde, der spontant kysser ham. Altså tager initiativ og kysser ham. Og i det kys oplevede han al jordens herlighed, som den kan opleves af ægtefæller indbyrdes. Og med denne oplevelse følte han også, at han måtte vende ryggen til hele den form for kærlighed. Så det er ligesom en bekræftelse på, at han i hans tilstand ikke kunne leve i et seksuelt forhold på de præmisser, som den organisme repræsenterede, han var inkarneret i. Fordi sådan en verdensgenløser må jo tage til takke med en organisme, der er umådeligt primitiv i forhold til den, han egentlig betjener sig af, der hvor han er hjemmehørende. Så det er ligesom, Martinus sagde jo tit om sig selv, at han oplevede det, som om han var trådt ind i en abekrop. Og det røber jo, at han har kendskab til en anden identitet for sit eget vedkommende, uden at han helt i overensstemmelse med sin beskedenhed nogensinde har ville udtale sig præcist om, hvor han hørte hjemme. Men det sagde han, og i det ligger der også et udsagn om, at en sådan krops seksuelle formåen overhovedet ikke har noget at gøre med det, som væsenet er nået frem til at kunne leve i. Og samtidig må man jo så også sige, at alle de konfliktmuligheder, der ligger i den enpolede seksuelle udfoldelse, dem lå det jo Martinus på forhånd utrolig fjern, der ville indlade sig på, bare som en mulighed. Altså det, som kan opstå i et ægteskab, eller hvis man tænkte sig, at han havde indledt et homoseksuelt forhold, fordi det var jo sådan set en relevant mulighed, hvis han er dobbeltpolet, og han kunne finde nogle partnere, som hvad skal man sige, var i overensstemmelse med det. Men i alle tilfælde, så rummer den enpolede tilstand med hensyn til partnerne en mulighed for konflikter i form af jalousi eller tvang på forskellige måder, forpligtelser og alt sådan noget, som Martinus klart oplevede som ude af takt med den opgave, han følte, han havde fået pålagt igennem sine åndelige oplevelser. Man kan så sige, at Martinus jo med den konstellation, som man formodede, han har haft, har levet et ret ensomt liv. På en måde har han, og det gav han jo også selv udtryk for, at i en vis forstand, så levede han jo et meget ensomt liv, fordi, og det, der skinnede de jo igennem, at der var jo ikke nogen partner, altså der var jo ikke nogen mennesker, der kunne leve op til det, som han egentlig stod for. På den anden side set, så har han jo også gang på gang henvist til, at han jo levede et meget intimt gudsforhold hele tiden, som kompenserede meget effektivt fra det. Og dertil var han jo et utroligt selskabeligt og meget venligt menneske, som altid omgav sig med mange mennesker og deltog i selskabelige lejligheder, altså i masser af tilfælde. Og så han var jo ikke et ensomt menneske på den måde, han isolerede sig og ikke havde med andre mennesker at gøre tværtimod. Men han var jo altså ved at være en ener, og formodentlig, det er min meget stærke mistanke, også i seksuel henseende, så er det klart, at han har været ensom, fordi der har jo ikke været nogen partner, der ligesom passede til hans eget niveau. Og det har jo været den omkostning, han har måttet betale sammen med en masse andet. Altså for eksempel det, at han selv erklærer, at han føler sig inkarneret i en æbekrop, det er jo altså den omkostning, det at han kunne løse den opgave, han havde påtaget sig, var forbundet med.